Du tror måske, at dansk kun handler om at læse en masse støvede, tykke, gamle bøger. Det gør biologilæreren Jan i hvert fald. Dansk for mig, det er litteratur. Men sådan er det heldigvis ikke altid. På Ørestad Gymnasium er dansk faget langt fra støvet. Tværtimod handler det lige så meget om nutiden som om fortiden. Udover at få lov til at læse en masse spændende tekster og fordybe dig i dem, lærer du nemlig også om kommunikationen mellem mennesker. Og det er faktisk det, som dansk mest af alt beskæftiger sig med. Gennem litteratur kommer du til at forstå verdenshistorien på en helt anden måde. Jamen, dansk det er et af mine yndlingsfag, fordi at jeg synes, det er meget spændende, at man arbejder med så mange forskellige ting. Og så mange forskellige sådan, former for materiale, både tekster og film og noveller og digte. Og det også kan være så blandet, hvad man har, både noget helt nutidigt. Vi har for eksempel haft om det, der skete på Utøya i sommers. Og samtidig har vi haft om litteraturhistorie, hvor det er sådan meget, meget gamle historier. Men for at kunne forstå, hvad menneskene tænkte og følte, må du lære at analysere tekster og finde det bagvedliggende budskab. Uden at kunne analysere, er du nemlig ikke i stand til at kunne diskutere det, du læser. De litterære metoder er faktisk de redskaber, du bruger til at kunne forstå teksten og den verden, den udspringer af. Dansk er et fag, hvor man i høj grad lærer at formidle, hvad man tænker, og blive god til at kommunikere, både mundtligt og skriftligt. Men det er også et fag, hvor man lærer at tænke. Fordi at når man udvikler sine kommunikative evner og sit sprog, så udvikler man også sin tænkning. Så det er et fag, hvor man lærer at reflektere. Derfor lærer du også om retorik i dansk. Du lærer selv at skrive og fremføre taler, men du lærer også at gennemskue, hvorfor og hvordan nogle talere får dig til at tænke lige præcis, hvad taleren gerne vil have dig til. Efter at have dansk, bliver du svær at manipulere. Sidst men ikke mindst får du også lov til at se en masse gode film, læse avis, høre radio og spille skuespil fra Holbergs tid. Du arbejder med nye, moderne medier og læser artikler og ser film, som langt fra er gamle. Tværtimod er de ofte helt nye og bliver diskuteret ude i den virkelige verden. Dansk handler altså om mennesker, og faget gør dig god til at kommunikere og formidle dine tanker og følelser, samtidig med at du lærer at forstå det, andre forsøger at formidle videre til dig. Dansk giver dig nøglen til at forstå en verden, der ellers ville være et hul om hej af moderne medier og uigennemskuelig litteratur.